Velkommen Pokémon-spillere, jeg er Professor Conjux, og det her er en Sun and Moon Base Display åbningsvideo. Så det er også den første video, jeg kommer til at lave på dansk, men heldigvis ikke den sidste. Jeg ved godt, at den er svær at komme ind i den her. At jeg lovede lidt at uploade nogle danske videoer og sådan noget, men vi har haft lidt problemer med leveringen af de her pakker. Så der er desværre gået lidt tid imens. Og vi har også problemer med levering af vores theme decks. Så, men de kommer snart, og så har vi styr på det. Så vi kan få lavet nogle tutorial videoer, så I kan se og lære lidt, hvordan man spiller Pokémon. Det håber vi bliver godt. Ellers så har vi de her pakker her i dag. Og jeg tænker, at vi bare hopper direkte ind i det med... Lad os lige få det her skrald her væk, og så lige tage halvdelen her, og så tage halvdelen her. Og så lige blande dem sådan en gang imellem her. Så lige få dem sådan ind imellem her. Sådan så vi ikke ved, hvilken rækkefølge de forskellige GX og træner og full art træner og sådan noget, hvis der er nogen, hvilken rækkefølge de kommer i. Så vi kan tage de første her. Og så kan vi se, hvad vi har af kort. Vi har selvfølgelig en Solgaleo pakke her, som vi starter ud med. Hvor vi har en Morello, der lige kigger på os, mens vi finder et code-card til siden her. Så laver vi 1, 2, 3. Og jeg ved, mange de plejer at tage 4, og så tager de 2 skubber til siden. Men jeg er sådan lidt ligeglad med energiet, fordi jeg har masser af energier allerede. Så lad os putte det til sidst. Og lad os se, hvad vi har af kort her. Så vi har en Morello, en Skarmory, Poliwag, en Sandygast, en Eevee. Super, altid rart at få Eevees, fordi jeg er ret sikker på, at Eevee kommer til at blive et af de mest spillede kort, på grund af Espeon og Umbreon. Og Energy Evolution, altså du kan jo direkte finde en Espeon eller en Umbreon GX, og så udvikle direkte ind i den. På din første tur, en dag efter du har spillet den, fordi den er ikke sat bag, at den ikke må udvikle. Den udvikler bare igennem sin ability. Så det er jo super fedt, så den lægger vi lige herover. Og så har vi en Trumbeak og et Rainbow Energy. Det er altid rart. Det lægger vi også lige til siden. I må undskylde, min stemme er sådan lidt, jeg har været syg den sidste uges tid, så... Men jeg er ved at komme om på igen, og så kan vi få lavet nogle videoer til jer. Vores reverse er en Caravana, som er et ret fedt kort, men vi har en Decidueye. Desværre ikke hollow, men den er stadig super sej. Og så har vi det her energi her til sidst. Super, det var jo en fin første pakke. Det var altid rart. Så går vi videre. Vi har en Primarina. Så min idé med de der Let's Play er ikke, det er ikke sådan, at de bare sidder og kigger på mig spille nogle spil med en kammerat eller noget. Det er faktisk sådan, hvordan du bruger de forskellige kort og hvad de gør, og hvordan du sådan finder frem til de bedste strategier. Så der er rigeligt med god information til nye spillere. Men vi starter i hvert fald med en Poplio her, og en Togedemaru, en Shelter, en Makuhita, Firo, en Alolan Raticate, og en Wishiwashi, en Hav. Vi har en Reverse Pikipek, og Full Art Professor Kukui. Fantastisk. Og Psychic Energy. Perfekt. Nu skal jeg lige se. Jeg har mine sleeves her. Super. Så han kommer lige herned. Det er jo altid en god start. Fedt. Han kan stå herover. Og så går vi videre til næste pakke. Så det er jo både, hvordan du spiller spillet, men også, hvordan du for eksempel kan gøre et dæk bedre. Hvad for nogle kort vil være godt at have 4 af, og hvad for nogle er ikke så vigtige at have mange af. Så alt godt kan I forvente derfra.
Men vi har i hvert fald en Bounsweet og en Alolan Diglett. En Dratini. En Sandygast. En Morelol. Professor Kukui. En Corsola. Repel. Endnu en 2 Repels. Perfekt. Altid dejligt. Og en Cloyster. Med et vandenergi. Hey. Super. Det var altid ret. Så jeg har også nogle andre planer med kanalen, men jeg er ikke sådan helt sikker på, hvordan det skal gøres endnu. De forskellige ting, jeg har. Jeg vil i hvert fald gerne vide nede i kommentaren. Så lige lægge en kommentar hernede. Så lige skrive, hvad vi eventuelt skal gøre for 100 subscriber. Om der skal være en giveaway, eller om der skal være åbnet en eller anden forskellige antal pakker, eller hvad for nogle pakker det er, der skal åbnes. Det er altid rart lige at høre, hvad I har at sige. Vi har i hvert fald en Togedemaru og en Stuffle. En Marini, en Dewpider, Bounsweet, Dragonair, Illimer, Hypno. Vores reverse er en Granbull og en Toucannon med et græsenergi. Ja, det er godt. Hører jeg snakker ret meget her i starten, og får ikke rigtig åbnet de her pakker, så lad os da lige komme i gang med næste her. Vi har en Chinchou, en Morello, Skarmory, Caterpie, Sandygast, Krokorok, Pelipper, XP-Share, Poliwag og Rainbow Rare Espeon GX. Jup, de hedder Rainbow Rare. Det kan man jo også lidt se på holoen. Det er jo alle regnbuens farver. Har vi energi, der passer til Espeon? Nej, vi har et Lightning. Nå. Men det er altid fedt. Super fedt. Men så har vi jo næsten trukket de gode ting i den her kasse. Vi har en Full Art, og vi har en Secret Rare, en Rainbow Rare. Så det er jo alle de gode pakker, vi har åbnet til at starte med her. Det gør heller ikke så meget. Vi har en Alolan Rattata, og en Sandile, og en Piggyback, efterfulgt af en Spearow, Fomantis, Trumbeak, Golbat, Energy Switch, Cosmog Reverse, perfekt, og en Bewear, og et Fairy Energy. Vi har ikke set nogen Hollow Rares endnu. Det synes jeg i hvert fald ikke. Det er ikke lige... Det må vi håbe, der snart kommer så nogen af. Det kunne vi godt lige bruge i vores boks her. Snubble, Alolan Rattata, Sandile, Piggyback, Spearow, Double Colorless, den kommer op sammen med Rainbow-energiet. Dragonair, Illimer, Reverse Energy Retrieval. Hey, så kom der en Hollow. Super. Og en Sharpedo, altid velkommen. Så han skal også lige ned i en sleeve her. Han kan få lov til at ligge der. Hold da op, jeg skal til at skynde mig. Det bliver en lang video, det her. Lad os gå lidt hurtigere til værks her. Caterpie, Markuita, Chinchou, Togedemaru, Caravana, Wishy-Washy, Rare Candy, Araquanid med Water Bubble. Lad os se. Tager ikke noget skade fra Fire Pokémoner. Det er jo fedt. En Torracat Reverse. Og vores Rare er en Stoutland. Og et vandenergi. Næste pakke. Hvad har du til os af sager? En Togedemaru, Stuffle, Marini, en Dewpider, Bounsweet, Spinda. Your opponent's active Pokémon is now confused. Den er ikke lige så god som den anden Spinda, vi har. Der giver skade til alle modstandernes Pokémoner. En Reverse How, altid rart med Reverse Trainers. Og en Incineroar med et græsenergi bagved. Så vi har da åbenbart trukket alle de gode ting først. Vi har jo kun en Hollow. Der er helt sikkert noget i den her.
Lad os se. Hvad har vi? Snubble. Whoops. Caravana. Zubat. Poplio. Togedemaru. Pelipper. Corsola. Ultra Ball. En Reverse Shelter. Og en Decidueye GX. Igen med Lightning Energi. Lad os se. Hvordan er det? Den er lidt tung herovre i kanten. Den er lidt off-center. Men stadig et fedt kort, uanset. Sådan der. Du kommer derover. Rimelig meget blænding fra mit lys der. Her. Så får I også lige et kodekort med på vejen. Så husk lige at, når jeg har taget den, så lige fortæl ned i kommentaren, om I fik noget fedt fra den pakke. Det er altid hyggeligt at se. Skarmory. Poliwag. Dartrix. Super til vores Decidueye. Det er dejligt. Alolan Persian. En Herdier. Reverse Alolan Grimer. Perfekt. Det er jo Alolan Grimer og Muk, du kommer til at skal samle. Nu hvor Garbodor ikke længere... den er selvfølgelig stadig en ting, men... der går ikke længe. Så er den skiftet ud. Desværre. Så. Lille pakke. Jeg har en Torkoal. Hey, Rowlet! Super, men så har vi jo hele linjen. Drowsy. Cutiefly. Marco-Hita. Wow. Krokorok. Araquanet. Xpecia. Reverse Spinda. Og en Butterfree med et ildenergi. Jamen. Vi skal da snart se at have fundet nogle af de der hollows der. Det dur da ikke. Det er en meget mærkelig pakke, det her. En meget mærkelig display, egentlig. I må også gerne fortælle mig i kommentaren, om I synes, det er okay, jeg laver 3-3 korttrækket, pakketrækket her. Eller om jeg skal begynde at lave 4-2. Det er rart at vide. Paras, Repel, Pinsir, Timerball, Reverse Crabominable, det er en rare, super, og en Hollow Kangaskhan. Perfekt. Hollowen, han får i hvert fald lige en sleeve her. Dejligt. Jamen, så har vi 2 af dem nu. Og et lille kort til jer. Så grunden til, at jeg ikke laver 4-2-trækket, jeg synes lidt mere, at det er interessant at se, hvad for nogle kort vi får. I stedet for bare sådan stoppe midt i det hele, og så er der lige pludselig et energi, og så skal man til at i gang med kortene igen. Hold nu op, mand. Hvor er det fedt. Et Reverse Rainbow energi. Men det kan jo næsten ikke blive bedre. En Palossanders. Desværre ikke en Hollow Rare, men stadig et dejligt kort. Så ja, altså... Jeg kan bedre lide at lave 3-3'eren. Fordi... Jeg synes, det er lidt kedeligt at sidde og sige en masse Pokémon-navne, og så lige pludselig, så stopper den bare med et energi lige midt i det hele, og så skal man til at i gang igen. Og vi kender jo alle sammen energierne. Det er jo kun de her specielle energier, der er fede. Så det gør jeg ikke så meget i. Men hvis I synes, at det er lidt federe, så må I meget gerne skrive det. Og så sige, hey, prøv lige at lave 4-2 i stedet for. Det synes vi er meget bedre. Vi har en Cavanna og en Zubat. Ultra Ball! Ja! Et flot kort. Selv uden reverse. Double Colorless Energy. Altid rart med dem. Wow, en reverse Butterfree. Det var altid rart med en reverse rare. Så kan vi få samlet mastersættet. Så jeg prøver jo i hvert fald at samle hele sættet.
kommer til at gå lang tid med de her Rainbow Rares, fordi de er ikke helt så nemme at få. Men det er jo vores mission her. I Sun og Moon æraen. Det er jo at prøve at få samlet alle kortene, også promokortene. Der kommer til at være mange af dem, men det burde ikke være så overskueligt. Vi har i hvert fald en Alolan Grimer. Igen. En Rowlet. En Drowsy. En Cutiefly. Skarmory. En Pyukumuku. Big Malasada. Brion Primarina. Fedt. Fedt. Og endda en Reverse Primarina, så det er jo endnu en Reverse Rare. Og du kan se hernede, der er noget gemt bag Primarina. Så skal vi se, om det er en Primarina GX. Det kunne være så sjovt. Det var en Umbreon GX med Darkness Energy bagved. Fedt. Øj, men det er jo perfekt. Undskyld. Der kom en til. Super. Umbreon GX tror jeg bliver et rigtig, rigtig fedt kort at bruge til turneringer. Og også bare sådan generelt. Det virker ikke som et skidt kort i hvert fald. Lad os sige det sådan. Vi har en Yungoos, en Rowlet, Cosmog, en Lillipup, en Wingull, en Alolan Raticate, Wishiwashi, Energy Retrieval. Yes! Perfekt. Det er det, man søger. Det er virkelig de her reverse speciale energier. Skal vi se, hvad vores rare er? Primarina! Hehe! Men du er desværre ikke en hollow rare, så du kommer bare derover. Ja. Kom, lille pakke. Sådan. Sandygast. Rock'n'Roller. Cosmog. Formantis. Alolan Grimer. Poison Barb. Torracat. Potion. Og Reverse Crocodile, som også er en rare. Så det er jo bare endnu en Primarina. Hey. Du er stadig ikke hollow. Så må du lige stramme dig lidt op, så vi kan få nogle hollows. Indtil videre har vi desværre kun 2 nemlig. Vi skal bruge lidt flere. Vi har en Dewpider. Endnu en Eevee. Hey, du kommer til siden. Stuffle. Litten. Torkoal. Metapod. Granbull. Double Colorless Energi. Kommer også derovre, selvom du ikke er reverse. Vi har en Reverse Araquanid. Og en Hariyama med et græsenergi. Lad os se, hvad vi har her. Vi har en Makuhita. En Snubbull. Alolan Rattata. Sandile. Piggyback. Araquanid. Professor Kukui. Golbat. Reverse Oranguru, som også er en rare. Det er bare dejligt. Det er altid rart at få reverse rares. Og altid rart med en Incineroar GX. Perfekt. Med. Hvor går det godt sammen. Incineroar GX med et ildenergi bag sig. Der er desværre noget galt med, hvordan de har klippet de her kort her. De er ikke helt centret. Man kan godt se herover. Kanten er lidt større end herover. Det er ærgerligt, men stadig et fantastisk pull. Så du skal lige i en sleeve her. Og videre til næste pakke. En Lunala-pakke. Lad os se, om Lunala har noget godt til os også. Undskyld. Lad os se. Vi har en Wingull. En Poplio. En Growlithe. En Grubbin. Zubat. Pyukumuku. Krokorok. Rainbow Energy. Whoop! Det er noget. Reverse Snubbull. Perfekt.
Og en Beware med et lynenergi. Ej, hvad det var? Tag den her kode her. Og så fortæl mig lige i kommentarerne, om du fik noget godt. Det er altid spændende. Vi har en Bounsweet, en Lillipup, en Dratini, en Wingull, Stuffle, Pyukumuku, Great Ball, Dartrix, Reverse Crobat, som også er en rare. Ej, jeg burde have lavet en eller anden pack battle med den her. En booster battle med en anden YouTuber. Det kunne være super fedt. Jeg tror lidt, at jeg havde skrabet mange point sammen. Men det kan I jo også gøre. Kan jo eventuelt fortælle mig om en eller anden YouTuber, I synes, jeg skulle... en Poketuber, som I synes, jeg skulle lave en pack battle med. Det kunne jeg godt være interesseret i. Så vil jeg også gerne vide, hvem det er, I følger derude. Cutiefly, Chinchou, Morello, Skarmory, Caterpie, Steenee, Poliwhirl, Nestball, Reverse Steenee, perfekt. Og en Crobat Hollow. Yes, så begynder de at komme hollowsene. Så nu har vi jo en Reverse og en Normal Hollow i Crobat. Det er jo dejligt. Den her pakke starter godt ud med en Eevee. Det er jo det, man skal samle nu, på grund af Umbreon og Espeon. Og GX'er, de slutter ikke ens tur, når man udvikler sig. Det er jo også bare fantastisk. Psyduck, Spearow, Dratini, Cutiefly, Pinsir, Timerball, Pelipper, Reverse Potion. Okay, super. Så har vi da den reverse. Og en Hariyama med et fighting energi. Ja, men det er jo perfekt. Rock'n'Roller, Alolan Rattata, Chinchou, Paras, Poliwhirl, Great Ball, Passimian, Team Skull Grunt, Reverse Ribombee, som også er en rare. Og en Gigalith Hollow. Super. Finder vi lige en sleeve til dig. Vores fjerde hollow. Vi har en Surskit, en Wingull, en Poplio, en Growlithe, Grubbin, Brionne, Timerball, Boldore, Reverse Rock'n'Roller og en Butterfree. Stuffle, Marini, Dewpider, Bounsweet, Lillipup, Boldore, Switch, Alolan Persian, Reverse Alolan Diglett og en Lantern med et Psychic energi. Det er lidt ærgerligt, at der ikke er nogen breaks i Sun and Moon. Fordi så de her grønne kodekort her, som I gerne må få en enkelt af her, de er desværre lidt skuffende at se i sådan et display her. De betyder ikke sådan vildt meget. Torkoal, Rowlet, Drowsy, Cutiefly, How, Passimian, Rotomdex, Reverse Lily. Altid rart med en Reverse Trainer. Og en Bruxis med Psychic Energy. Så man kunne jo før i tiden, det kan man også stadig nu, se på kodekortene. Fordi grønne, de plejede at have breaks i sig for eksempel. Men der er desværre ikke nogen breaks i Sun and Moon. Så de hvide her, det betyder, at der er en
hollow eller bedre. Så det kan være alt derfra. Men jeg tror, vi har noget godt i den her i hvert fald. Jeg har en litten. En Yungoos. Surskit. Poison Barb. En Charjabug. En Herdier. Og en Full Art Lunala GX. Det var alligevel vildt. Vi har trukket 2 Full Arts i den her pakke. Reverse Rare Candy. Du kommer derned. Dig. Du er god, men Full Art Lunala. Perfekt. Det var da alligevel. Hvad har vi? Vi har trukket 2 Full Arts. Og så har vi trukket en Rainbow Rare. Det kan godt lade sig gøre. Altså, det kan vi jo se. Det er jo det, jeg har gjort her. Det er ikke så tit, det sker, men... Ja. Vi har en Growlithe, Rock'n'Roller, Cosmog, Litten, Psyduck, Ultra Ball, Pinsir, Team Skullgrunt, Reverse Dewpider og en Crabominable med et Fairy Energi bag sig. Vi har 2, 3 og 3. Pikipek. Eevee. Super. Psyduck. Spearow. Dratini. Brionne. Rare Candy. Pinsir. Reverse Toucannon, som også er en reverse rare. Og en Golduck med et fighting energi. Reverse rare. Du skal lige derned. Whoopsie. Husk at trække noget godt. Det kan I jo selvfølgelig ikke bestemme, men hvis I har, så skriv det lige i en kommentar. Det kunne være så fedt. Crabrawler. Marini. Alolan Diglett. Wow, der fik jeg trukket mange kort på en gang der. Dewfighter. Alolan Meowth. Metapod. Lily. Boldor. Reverse Paras og en Lurantis GX. Lækkert. Hvad er det med de her Sun and Moon kort? Det er jo... Prøv at se kanten her. Den er jo langt større herovre. De har godt nok ikke fået klippet dem særlig godt. Pokémon altså. Det må I kunne gøre bedre. Ja, men så tror jeg muligvis kun vi har en enkelt hollow tilbage. Men det er heller ikke noget, man skal være ked af. For vi har i hvert fald en Grubbin. Og en Drowsy. Crabballer. Sandile. Alolan Meowth. Big Malasada. Steenee. Poliwhirl. En Reverse Krokorok. Og en Incineroar. Super duper. Vores tredje sidste pakke her. Fomantis. Surskit. Growlithe. Crabrawler. Marini. Metapod. Pokémon Catcher. Granbull. Reverse Bruxish, hvilket også er en rare. Perfekt. Derned med dig. Og en Stoutland med vandenergi bag sig. 2 pakker tilbage. Det er også ved at have været en lang video. Men lad os se, om vi ikke kan få den afsluttet på en god måde. Vi har en Lillipup, Paras, Fearow, Litten, Yungoos, Dartrix, Pokeball. Wow, 2 kort på en gang. Okay. Granbull, en Poliwhirl og en Vikavolt Hollow. Dejligt. Der var den reverse, som jeg snakkede om. Ja, ikke reverse selvfølgelig, men hollow rare. Den sidste hollow rare, vi havde mulighed for at få. Og et
grønt kodekort. Jamen. Rock'n'Roller. Cosmog. Formantis. Alolan Grimer. Togedemaru. Pelipper. Pokéball. Hypno. En Reverse Ilima. Og en Cosmoem. Så lad os lige få se, hvad vi har trukket her. Mange fede reverse kort. Nogle Eevees. 1 Eevee, 2 Eevee, 3 Eevee, 4. Det bliver jo ikke bedre. Der var simpelthen et playset af Eevees i den her Sun and Moon box. Vi har Broxys, Toucannon Rare. Rare Candy, altid rart med reverse trainers. Ribombee reverse, Crobat reverse. Et Rainbow Energy, den er ikke reverse, men det er altid rart at finde special energier. Reverse Oranguru, også en rare. Double Colorless, heller ikke reverse. Crocodile i reverse, der var et special i reverse. Primarina reverse, Butterfree reverse. Rainbow Energy, Crabominable, Alolan Grimer, også en af dem, man skal beholde et par stykker af. Super! Og hvad med vores hollows? Der har vi en Vikavolt. Vi har en Gigalith, en Kangaskhan, Sharpedo og en Crobat. Og til det bedste. Lad os lige få styr på dem her. Sådan. Lurantis GX. Umbreon GX. Decidueye GX. Incineroar GX. Professor Kukui GX. Nej. Lunala. Og en Espeon. Så hvad fik vi? 1, 2, 3, 4 GX'er. Det er ret standard. En Rainbow Rare og 2 Full Arts. Så normalt plejer man kun at få en Full Art, og så får man et Wildcard, som kan være en Rainbow Rare, eller en Full Art, eller en Secret Rare. Vi fik 2 Wildcards og en Full Art. Så det er jo dejligt. Det har været en rigtig god box. Så husk, at hvis du synes godt om den her video, så giv den lige en like, en thumbs up. Skriv eventuelt en kommentar, hvis du bliver nødt til at give den en thumbs down. Så kan vi se, om vi kan gøre rede for det til næste video. Men ellers, husk at subscribe og have det sjovt.